Halløjse, og velkommen til den her lille video her. I dag har vi lavet noget... mig, David og Emil og Rune har lavet en kæmpe TNT-blok. Og den er så fyldt med TNT. Og jeg ved godt, det bliver en kort video her, men... Vi har bare tænkt os at springe den i luften. Hallo, gider du ikke lige godt stoppe den lidt op? Nå, men så springer vi den i luften. Er I klar? Oh shit! Oh shit, nigga. Det løber ned, lige ned. Oh shit. Fuck, det ser godt ud, mand. Vi har lige brugt en halv time. Jeg følger det. Det lander i vandet. Det lander overhovedet ikke. Det er også fedt, mand. Har du givet godt stoppe med alle de lyn der? Undskyld. Fangt det der, jeg havde vendt. Ej, alt rører bare herned. Og pilen gjorde også. Det kan godt lade være med at det er rock. Det siger du ikke. Det er bare eksplosioner. Nå, men nu skal vi i det mindste smadre. Okay. Hvor meget har vi lige bygget? Sygt meget. Nå, det er fortsat. Hvad sker der? Shit. Hvad, lagger I, eller hvad? Nej, jeg lægger overhovedet ikke. Ja. Så har du stoppet det. Altså skal vi ikke bygge verdens største. Stop nu med de lyn, for helvede. Stop så. Ingen lyn. Nu tager Det beder du selv om, det der. Nu tager jeg kraften med det lyn. Ej, hvad fuck er I gang i? Giv mig den lyn. Hvor fanden er den henne? Nu hjælper du med at... Dræb mig i luften. Gør jeg? Nå, okay. Det der beder du selv om. Hvis du spredt... Jeg har fucking... Nå, men det var så det, at vores kæmpe TNT, det var... Måske... Nu var ikke stadig, du filmer, så dør du i hvert fald. Jeg filmer. Det var godt opdaget. Det bliver filmet, hvor hårdt du dør. Nå, men det var så det. Fuck. Men vi ses i næste episode. Så... Du får den så hårdt igen, det her, mand. Hold da. Ja, vi ses. Mine.